An til kamera, så kunne jeg i hvert fald lige... Nå, undskyld. Hej! Jeg så julemanden pludselig. Du mangler bare løv, der. Ja. Det hele sættet er i posen derude. Der er jakken også til. Og den er for lille, den her, tror jeg. Ja, det er fordi, du skal have det er din. Det er en del min. Hej. Gerne. Det skal ikke. Jeg skal lige kigge ind i kameraet her. Så skal du se, Glædelig. Så skal jeg jo lige have Rune med, så kunne jeg have julegården. Han gider ikke lige det julerik der. Nu er han lige sit færdsel, det er også lige mø. Prøv lige at stå stille lidt stille, men lige prøv at zoome lidt på. Lasse! Kan du lave lidt mormel? Ja. Ja. Så holder vi med det lige nu. Julenissen i går, Lasse.